Sokker.dk er din enestående mulighed for at tjene penge til din forening, klub, klassekasse, personaleforening eller dig selv. Sælg sokker til venner, kollegaer, familie og naboer. At sælge sokker er let, indbringende, og du beholder 50% af omsætningen. Vi kræver ikke salgserfaring, du har ingen risici, og du behøver ikke investere i et lager. Du er velkommen til at inddrage venner, kollegaer, klassekammerater og andre i salget. Jo flere der sælger, desto mere tjener I. Så enkelt er det. Udfyld kontraktformularen på sokker.dk, og du vil modtage handelsbetingelserne, som blot accepteres ved at returnere mailen. Salgsmaterialet på sokker.dk har du cirka en måned til at forberede salget. Motivere medsælgere og potentielle købere, inden du modtager det første parti sokker. Sælg til venner, familie, kollegaer og naboer. Når du solgt de sokker du kan, betaler du sokker.dk, sender de sokker retur, som du ikke kunne sælge. Nu er du kun tilbage og vælger, hvad pengene skal bruges til. Sokker.dk er din enestående mulighed for at tjene penge til din forening, klub, klassekasse, personaleforening eller dig selv.